Velkommen tilbage. Vi er inde på Casiopeia UFC sæson 5 igen. Og ja, sidste episode der døde mine teammates. Jeg er alene nu. Jeg ved ikke hvad jeg skal stille op. Jeg må bare få skaffet så meget jeg kan. Og så så håbe på at de andre det lige kan udrydde hinanden imens. Og så komme op og clean op hele lortet. Det kunne være super duper. Så ja, og der er gravel her, det gider vi ikke. Vi er på lag 11, vi miner efter diamonds. Det der er planen, det er at finde en masse diamonds nu, sådan så vi kan komme en lille smule videre. Så ja. Ej, jeg tror sidste episode, det har været den mest nervepirrende episode af dem alle. Kan vi ikke lige komme op der egentlig? Det kunne være rart lige at finde nogle dia, måske deroppe. Det kunne da være super. Okay, jeg kunne godt bruge den vandspand der nu. Det har jeg ikke rigtigt. Okay, jeg tager lige hurtigt til iron. Jeg tror, jeg løber tilbage til basen. Eller ikke den base, men den den lille base, vi satte ned under jorden. Og tager de ting, der er der. Og så tager dem med mig. Det kan være meget smart. Okay. Ja, tak. Okay. Det var her, var det ikke? Ja. Så kan vi eventuelt sætte en base op her. Vi skal også have noget mere guld. Vi har ikke nogen æbler heller. I det mindste har vi masser af kul. Bum, bum. Ind med dig også. Okay. Lag 11. Yes. Har vi masser af træ også? Har vi intet træ? Lå vi det være deroppe? Det tror jeg vi gjorde. Åh, man. Dia! Yes! Så kan vi gå op igen jo. Hvad mindre vi skal mine efter mere? Og der er også meget mange nu. Okay. Perfekt. Perfekt, jo. 19 dia. Well, lad mig se. Hvis vi nu lige var 8. Okay, det er 5 dia for at lave. Hvad var det? Det ved jeg ikke. 5 dia. Nej, 8 dia for at lave den der. 8 plus 15, det er 13 dia for at lave diamond pickaxe og få noget obsidian og lave en enchantment table igen. Så vi er på 13, og helt op til 19, så er der, der er 6, så vi ville faktisk, hvis vi fik en dia mere, så ville vi kunne lave bukser, men vi må nøjes med iron helmet. Okay. Så vi kan lave, vi kan i hvert fald lave den diamond chest plate der. Boom. Vi må også lige hurtigt op og få vores ting. Har vi ikke noget? Ej, jo, og det løber vi også værd op. Well, jeg tror lige hurtigt vi løber tilbage og henter alle de ting som var oppe i den kiste der. Og så går vi ned under jorden. Hov. Lol. Hele vejen op. Og så skal vi også lige have en vandspand. Har vi ikke noget iron på os? Og vi har 4 iron, godt nok. Okay. Der er også noget iron der, dog. Fordi at det vi så gør, jeg gider nemlig ikke at mine alt det her ned. Jeg vil hellere have en vandspand, sådan så jeg hurtigt kan komme ned. Og plus at så så kan vi også, altså en vandspand den er også rimelig god at have. Vi tager hele den her med. Boom. Kan vi ikke have det hele? Okay, hvad er ligegyldigt? Det der er ligegyldigt, det der er ligegyldigt. Stiger væk med den der. Iron boots. Ja, det ligger så derovre. Godt nok. Redstone, det er faktisk ligegyldigt. Det der er ligegyldigt. Det der er ligegyldigt. Gravel. Jeg tror, det er det fint. Ej. You can't be serial. Jeg tror, det er det fint.
Shit. Okay, vi laver lige hurtigt det her. Så var der vand lige herude, var der ikke? Skelet. Yep. Nej, så tager vi fall damage på det, mand. Ej, hvor er det nederen. Jeg ville bare have lavet water bucket trick. For helvede, det var kun en halv hjerte, tror jeg. Ja. Lad mig se. Hvis nu vi lige hurtigt kan gøre sådan her. Sådan der. Vi er nede. Gør nej. Er strength to tage dig? Nope. Vi blokker lige hurtigt af. Der. Okay, vi går herop igen. Og så sætter vi den her, fordi vi skal nemlig bruge det der. Jeps. Ej, vi har ikke en deer pickaxe endnu. Ja, det er fint, ikke? Ligger vi den der. Okay, så deer pickaxe. Kom nu. Ej, okay. Yes. Vi skal kun lige have 4. Vi kommer ikke til nether, desværre. Åh. Hvor ærgerligt. Okay, her der får vi 4. Så den her, det her hjørne her, og så de to andre. Så kan vi ikke dø på det. Bum, bum. Ja, vi har 2. Jeg tror lige hurtigt, vi laver sådan der. Og så tager dem der dernede, så ved vi det. Hvis der er nogen, der brænder lige pludselig. Det er meget intenst, hva'? Nu står mig en obsidian et par minutter. Og så løber vi videre. Og enchanter. Dum, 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 dum. I det meste, så har vi nogle af de ting tilbage, da. Og vi har dierne. Jeg kan ikke forstå, hvordan de kan... Hvorfor tager de guldet, men ikke dierne? Det forstår jeg ikke. Nå nej, det var Benjamin, der tog guldet, efter jeg havde taget... Wow, hvorfor tog jeg så ikke guldet? Det er lidt ærgerligt. Der. Nå. Det er tre papirer, et læder, ikke? Ja. Okay. Og så er det sådan der, er det ikke? Jeg tror, det er sådan her, man laver det. Jo. Okay, godt nok. Kan vi lave nogle boger, jo, egentlig? Kan ikke lave så meget. Er det ikke noget med... Nej, det kan vi ikke engang. Vi kan ikke lave bogrevler. Vi er ikke nok til bogrevler. Hvad kan vi så? Hvad kan vi? Vi kan finde nogle flere diger. Vi kan enchant det lidt. Ikke rigtig dem der. Måske kan de her få en bedre enchant. Så nu er vi lige ser. Den her, den kan få fire protection. Protection 1. Ja, den får protection 1. Hvad med den her? Blast protection 1. Projectile protection 1. Hvad med den her? Blast protection. Protection 1. Unbreaking. Well, jeg vil gerne have noget bedre. Åh, fædreforning 2. Ja, det vil jeg gerne have. Og så kan vi eventuelt... Nej, vi har ikke nok iron til det. Ja, protection 1, der håber på, at vi ikke... Nej, det er fint. Fædreforning 2, det er jo meget godt. Åh, Fred er død. Åh, der er kamp. Åh, spændende. Mathias dø. Ja, så har vi måske en chance, hvis de lige kan dø. Lad os holde. Åh, jeg tror Kasper og Grip, de er... Er det ikke dem? Og de har også spist golden apple, Emily. Vi inspekter dem. Hvad? Åh, ej, det er Regen, eller hvad? Jeg tror, de flygter eller sådan noget. Ellers så jager de dem.
nej, grip, grip. De er stadig i gang. Enig. Ja. Så bare laver commentary. Plus P. Ja, ja. Well, vi kan ikke bare stå her og kigge på dem. Diamondsfære, hvad kan jeg få på den? Sharpness 1. Hvis nu vi lige hurtigt kunne få noget efficiency på den der først. Og bagefter kunne få noget sharpness 1. Really? Vi er kun i level 8, though. Er der andet, vi skal have enchanted? Hvis vi nu tog sharpness... Nej, unbreaking 1. Det er der ingen grund til. Sharpness 1. Men vi kan lige hurtigt enchant den her først, og så håbe på, at vi måske kan få noget bedre på den der. Knockback. Sharpness 1. Det er det, vi går for. Boom. Nu er det alt sammen enchanted. Det er jo fint nok, ikke? Det tror jeg. Kasper er død. Og der er stadig... Ej, Mathias er stadig i live og alt muligt. Så er jeg tilbage. Ja, der var... der var lige familieproblemer. Ja, hvad... hvad er næste step? Vi skal lige holde i. Ja! Ej, han regener. Benjamin mistede liv. Gjorde han ikke? Nej. Well, vi skal have noget mere guld. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre herfra. Vi kan lave mere dia gear, men så skal vi have mere dia jo. Skal vi bare lede lidt efter dia? Håber om at finde lidt mere. Bare en lille smule måske, hvis vi er meget heldige. Det kunne jo være. Det kunne jo være, at vi var heldige. Lag 11. Skal vi lige lave poke holes? Det er en god ting. Iron. Well, jeg tror, vi miner et par minutter for lige at måske finde noget dia. Hvis vi ikke finder noget, så tænker jeg, at... så går vi nemlig op med det guld, vi har. Fordi at vi vil nemlig gerne have noget golden apple. Du skal dø af apple. Wow. Okay, vi har 10 nu. Plus de 4, det er 14. Og plus så er det 16. Vi mangler 2 for at lave 2 golden apples. Plus vi så skal have æbler. Men jeg har en idé. Fuck. Vi skal op i huset og have noget. Det kan vi ikke. Nej, det dropper vi. Vi miner lidt. Og så håber vi på at finde nogle diaer. Og noget guld også, for den sags skyld. Vi skal faktisk også guld til golden apples. Vi mangler 2 guld. Og så kan vi få 2 golden apples. Vi skal også lige holde øje med border egentlig. Vi er jo langt ude. Og border det skader ikke, så vidt jeg ved. Der er guld her. Nice. Og grip løftet. Nå, han er også død, tror jeg. Ja, hele det der team, det er ude. Og Kongsi, han var også død. Well, vi klarer os da meget godt. Skal vi lige se, om vi kan lave en Mathias her, og lige overleve helt til det sidste hold, og så næsten wreck dem. Og ja, jeg nævner næsten wreck, fordi det gjorde Mathias. Han wreckede os nemlig ikke sidste sæson. Mwahahaha. Vi laver en Mathias. Har vi ikke nok guld nu egentlig? Det er guld. Så mangler vi 2 mere igen jo. GG. Så kan vi hvis vi mangler 2, så kan vi lave 3 æbler. Æbler. Vi laver 3 æbler. Burde vi egentlig ikke lige lave nogle poke holes? Det tænker jeg lidt. Jeg håber virkelig på at finde noget. Diamonds, et eller andet. 2 guld mere. Det kunne være så rart. Jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde den episode. Det må vel være sådan en... op på duberne igen, eller sådan noget.
Vi skal i hvert fald lige komme os over nederlaget med, med at vi lige har mistet vores teammates. Interesting. Vi kan ikke vente hele dagen på mig rundt om det der lava der. Fuck. Spirit Nico. Og Bisse. No way. No fucking way. De er lige derovre. Løb. Hvor er de? Jeg tror ikke de ved hvor jeg er nu. Vi har ikke mere mad. Hvad er det for noget? No way. Vi har ikke mere mad. Drenge og piger, har I hørt det? Vi har ikke mere mad. Shit. Hvad gør vi? Det er faktisk rimelig slemt det her nu. Vi må have de vigtigste ting. Og lige hurtigt brænde dem. 18 plus 18, det giver to æbler. Træet skal vi have med. Væk med det der. Det gider vi ikke. Dia, guld. Det der. Iron, hvor var det? Det var der. Lad mig se. Cobblestone har vi. Ja, ja. Okay, jeg ved ikke om de så mig. Det har de måske gjort. Det tror jeg lidt. Så nu bare vi tager det her med, ikke? Og så den her også, den skal også med. Og det der. Ja, ja, så har vi to. Dræb en for gul. Ja, yeah. Kasper, check Skype. You can't. En. Er det med Mathias? Ja, 100%. Det var det, jeg lige sagde før. Åh, der er bare to. Jeg er alene mod de der to hold. Hvis jeg kunne få de to til at fighte. Åh, det kunne være så perfekt, jo. Jeg tror, måske det her er nok. 8, 16. Ja, vi kan få en i hvert fald. 8, 16. 24. Det er ikke det værd. Skal vi bare vente på det? Ja. Yep. Bum. Lad os tage op igen. De må ikke få det her. De må heller ikke få string. Det må de heller ikke få. De kan godt få resten. Okay. Var det ikke den her vej? Vi skal altså op på overfladen og have de æbler. Er I alle sammen væk? Benjamin. Det var her. Vi følger border. No. Så de er jo mega tæt på der hvor jeg er. Eller hvad? Åh, shit. Border er virkelig tæt på mig, kan jeg huske. Skal vi lige holde tjek. Så det. Og det er nat. Vi bliver nødt til at løbe nu. Vores hus. No. Ej, hvor er det trist det her egentlig. Vi kan altså ikke være på overfladen. Der er gået 20 minutter. Eller 120 minutter. Tusind tak fordi I har tømmet. Hej hej.